dommeren, selvom han er blind, og selvom han ikke kan reglerne. Så det er stadigvæk ham, der bestemmer. Og han kan jo tage fejl, ligesom I kan lave en fejlaflæring. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Prøv det, og hvis I ikke gør, så er I bare nødt. Vi ses til Vildbjerg. Sejt hår.